Bjørn Svendsen A/S leverer bygningsarbejder inden for service, fag- og hovedentrepriser. Opgaverne spænder over renovering, restaurering og nybyggeri. Virksomheden råder over tømrere, murere og malere. Alle afdelinger har produktion både hos kunderne og på egne værksteder. Kvalitet og troværdighed er altid i fokus, og Bjørn Svendsen A/S foretrækkes ofte af offentlige bygherrer. Serviceafdelingen betjener blandt andet Den Blå Planet, Tivoli, Københavns Kommunes ejendomme og Region Hovedstaden. Afdelingen varetager også rammeaftaler inden for drift og service og forsikringsopgaver efter skybrud eller brand. Eget maskinsnedkerværksted øger fleksibiliteten. Ved renoveringsopgaver kan døre og vinduer hurtigt repareres og restaureres. Bjørn Svendsen A/S er en familievirksomhed, og et succesfuldt generationsskifte har fremtidssikret de stærke håndværkstraditioner. Medarbejderne er vant til opgaver på skoler eller hospitaler, hvor bygningerne er i drift. Bjørn Svendsen A/S tager fagligt ansvar for uddannelse, og der er dygtige lærlinge i alle afdelinger. Kontakt Bjørn Svendsen A/S. Se hvordan på www.bsas.dk.